Halløj, og velkommen til. I dag der er det sådan, at hende her Singularity, hun er endelig kommet ud. Der er 90 fortbytes i alt, ud af de 100 nu, så man kan få deres skin. Så jeg laver lige sådan en lille video her, hvor jeg viser, hvordan man finder de forskellige styles, for jeg sådan, at de er gemt rundt omkring på mappet. Så dem får I nogle clips af her. Og så skal jeg selvfølgelig lige nævne også, at lige inden videoen gang, jeg viser også lige, hvor fortbyte nummer 90 er. Hvis I ikke er klar over det heller, så ser jeg også lige det. Yes. Og den sidste fortbyte, jeg mangler, den er simpelthen hernede ved den her danseklub nede i... Jeg har ikke, hvad det her ikke noget navn, for jeg kaldte det engang Pallefabrikken af en eller anden grund. Det gjorde jeg, da jeg startede med Fortnite, for rent og mange paller dernede. Der er ikke så mange mere. Men der skal vi ned og danse. Yeet! Så kan vi gå ud. Og så skulle vi meget gerne have fået det her skin. Yes, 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 yes. Very nice. Det er faktisk et fedt skin det her. Det er første gang jeg brugte, altså de her hemmelige skin, og jeg synes de er mega fede. Og skal kvære, sådan der. Okay. Og man får sådan nogle style. Okay, det er så først ved... Hvordan? Okay, så med 95, der får man den her. Når man får alt sammen, så får man den her mask her. Men de der farver der, dem skal vi så rundt og samle. Det er sådan det er, så får man forskellige farver til den. Er det under challenges eller hvad? Der er vel en her. Nej, det er det ikke, okay. Okay, så de er bare et hemmelige, men dem skal vi rundt og finde. Så vi tager dem en af gangen, vi tager lige skinnet på til starten med. Det er faktisk very nice. Den første maske skulle gerne befinde sig heroppe et eller andet sted. Så kan jeg lige se, om jeg kan finde den. Jeg skal længere ned. Det er derfor, jeg kan... Ja, den ligger der. Se, ja. Oj. Yes. Den første maske. Og så kommer den op sådan, når man skal... Ej. Oj, oj, ja. Og så får jeg det her skrejl på, kan man lige se. Og da kæft, jeg er fin. Okay. Vi går videre til den næste. Jeg tænker, vi dør bare lige af fall damage, så spawner jeg vel højt op. Og så kan jeg ikke light derovre. Det er kæmpe smart, det her. Det var ikke så smart. Nevermind. Det var nok, ikke? Jamen altså, for fan. Tredje gang lykkens gang. Ja. Den næste på listen er Rex. Jeg er ankommet til destinationen. Ish. Nu er det bare det, at jeg kan finde den. Den skulle være omkring en af de her træer her. Og jeg er under dronen med Salty, hvis folk skulle have tvivl. Så er det bare det, hvor den er henne helt præcis. Er den her? Der, den ligger der. Jeg kan se den her. Jeg kan se den. Jo, skifter så farve igen. Ej, det er selvfølgelig ærgerligt, at jeg ikke... Nå, okay, det er måske bare, hvis man har det normale på. Nå, vi må kigge på dem bagefter så. Det her, det var Rex. Vi går videre. Så skulle der være en inde i tiltet. Og det skulle vist være Dødbøger. Og den skulle vist ligge lige hernede. Er det ikke Dødbøger? Det tror jeg, det er. Joink. Så skal vi til loot. Og vi kommer svævende ind på loot. Til loot et eller andet. Og vi kan se, at den ligger her. Tomato hit. Masken. Joink. Okay, nu skal vi få en hårfarve. What the fuck? Jeg tror ikke det... Okay, jeg tror ikke det er meningen det her. Nå, okay. Vi skal til Polar det ud af zonen. Det bliver lige et nyt game. Det er simpelthen heldigt. Den sidste maske. Og jeg kan se, at jeg er ikke den eneste, der skal herover. Det er... Driftmasken, tror jeg. Den gemmer sig lige her. Så skifter jeg lige farve her. Hold da kæft, jeg er fin. Guller det hele. Er du misundelig, hva'? Det er du nok ærgerlig over, at du ikke skifter farve. Slap af. Ja, han begår selvmord, og det kommer jeg også til. Nu har vi simpelthen fundet alle de der masker, farver, ting. Så det jeg tænker, det er, at jeg kan lige hurtigt vise, hvordan de alle sammen ser ud, hvis der er nogen, der er interesseret i det. Hvis I ikke er interesseret i det, så kan I selvfølgelig bare skippe resten af videoen. Men jeg tænker, det prøver vi lige. Det her, det er hendes originale stand. Og med det der armor, hun får på. Og så får hun en maske på.
Den kan jeg meget godt lide, den grønne der. Så prøver vi at se på den lilla af. Eller den lyserøde. Jeg skal lige gøre sådan der. Ish. Så får hun så armer på der. Ja. Og en maske. De minder mig om sådan nogle Power Rangers skins, de her. Jeg kan virkelig godt lide dem. Altså, de er mega fede. Så har vi Rex. Med masken. Det ligner... Det ved jeg sgu ikke. Jeg har set meget Doctor Who. Det er nok ikke mange af jer, der har. Det ligner noget fra Doctor Who. Så den her guld drift, den ser mega nice ud. Masken til gengæld, den passer bare overhovedet ikke til. Jeg synes faktisk, det er fedt bare sådan her. Det synes jeg er mega nice. Det her, det ser rigtig grimt ud. Ja. Så har vi Dødbøger. Den overliggende madkonge. Og vi skal lige vælge den for søren der. Yes, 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 yes. Med armer. Ja, ja, ja. Og med masken. Den er også meget nice. Jeg kan meget godt lide den. Så har vi tomaten. Den knap så overlegnede madkonge tingling. Yes, yes, yes. Også meget nice. Jeg kan godt lide farverne. Mask. Men må se lidt mærkeligt ud med masken, synes jeg. Ja. Men det var det for den her lille video. Jeg ved ikke, hvor lang den her video bliver. Det bliver nok ikke så lang. Men det var egentlig meningen bare sådan, at hvis I nu også, ligesom mig, er noget til 100, og I har fået alle Fortbytes, som de der 90 man nu skal have, så er det rart lige at få de her masker og finde ud af, hvordan det er. Og det er ikke alle, der kan forstå engelsk og finde dem på nettet. Så jeg tænkte, nu laver jeg en lille video. Så hvis der er nogen af jer, der ikke er til engelsk, så kan I se her, hvor I finder dem. Yes. Men det var bare, det var det for den her video. Det var ikke så langt, som sagt. Men kan I have det godt. Hej hej!